tiden. Der er alle tomtjørnens gamle tempel, for det er ved at være længe siden, at der kom nye til som for eksempel. Den gang da mor så døde, var det klart, at Beethoven og Bach de meget snart skulle sammen i udødeligheden vandre med William, Leonardo og de andre. Hvad gør nu at Tolstoj så lærer med flere af studier i natur, talent og flid? Hvad fik dem egentlig til at poetere? Og først og fremmest, hvor fik de tid? For de må kun genere en formiddag. De må i alle fald af den plan, for nok er kunstens vej meget sjov. Men hvad med praktisk handling af det grove? Se nu Van Gogh med det berømte øre. Han var vel splitter gal og ligeglad. Men hvis man spørger, så vil man få at høre, at han var deprimeret over hvad? Det er fordi han ikke kunne male. Så se på bedre malet end at male. Når gamle går for ked af alt det andet, af tøj og opvask, der løb ud i sandet. Når hånden vasker op i sæbevand, kolleger, I må vente til den dag, hvor jeg er færdig med at tøje af. En opvask, det skal klares, en tøjvask, det skal tages. Jeg kommer bare roligt, hold en plads.